Dette er fliser. Ja, det er det. De udgør sammen med andre fliser her. En terrasse. Ja. Og hvordan anlægger en terrasse? Det skal vi se på nu. Ja. Ja. Og hvorfor? Jamen, fordi jeg er heromme på den anden side af huset her, der har jeg et område, hvor jeg gerne vil have en lille terrasse. Ja. Derpå skal der stå en bænk, og på den bænk skal jeg sidde, når jeg engang bliver gammel, og kigge ned og følge trafikken ned på vejen, ja. Sidde og hygge mig med en pip tobak og en øl. Herhenne, Per, skal den der terrasse ligge på det sted her. Og der havde jeg i mange år haft et bed med masser af forårsblomster, og så med storkenæb hernede i bunden. Ja. Og for at vi kan komme til at lave en terrasse her, så skal alt det her flyttes. Ja. Og der skal graves i hvert fald en 15 cm af jorden og køres væk. Så skal der lægges lige så meget sand på. Det skal stampes godt, komprimeres, og så skal de der fliser eller klinker, så skal de lægges her på. Og hvis vi så lige får Torben til at kigge derned, så kan man se hvorfor. Du vil se, om der kommer gæster. Ja, det vil jeg der, så kan jeg sidde og kigge ned over min have samtidig. Ja. Det er et dejligt sted, det her. Okay. Men nu skal vi se, om vi kan få de her ting op. Det kan godt blive lidt problematisk. Fordi sådan noget, der har stået i mange år, det er jo godt ved. Og det næste problem, det bliver jo at få det skilt af, for du kan godt se, at her har jeg en klump med en masse løg indeni. Og så sidder der derinde en storkenæb. Så det, jeg skal prøve nu, det er at få fisket dem her ud. I hvert fald de fleste af dem. Hvorfor ikke bare sætte hele klumpen? Fordi jeg vil ikke have alle de her til at stå der oveni. Mm. Sådan der. Det passer. Og se en fin klump den her, den har. Ja. Nu skal vi have flyttet den et sted hen, hvor den kan gøre gavn. Og det kan den herovre. For ser du, Per, i det bed her, der har jeg storkenæb hele vejen herop. Men de går kun hertil. Så nu vil vi sætte dem her. Og der er lige præcis et hul her. Og der er plads. Sådan. Og så er det vigtigt at få de her rødder godt ned. Kommer til at stå i nogenlunde samme højde som før. Sådan her. Mm. Så presser man jorden godt sammen her omkring rødderne og laver en lille vold. På den måde. Med denne vold? Se, skal det vand? Det vidste du. Ja. Så skal den have en gang vand. Jep. Og så når det er trukket ned, så får den igen. Det får den 3-4 gange, så man er sikker på, at jorden den er gået ordentligt sammen omkring rødderne. Ja. På den måde skal vi have alt det derover flyttet. Det bliver ikke i det her program. Nej, men vi kunne jo lige tage og se, hvad vi kunne redde af det, der var her. For der var faktisk en hel del her, der var løg på. Og det ville jo være en skam, at de gik til. Nu tror jeg lige, at jeg vil tage de to fra, så det ikke er for blandet. Sådan her. En køn lille buket. Den her for øvrigt snebryd, den. Snebryd? Snebryd, ja. Og der er lige et hul her, så den sætter vi ned her. Du, der aldrig noget går til spilde, Henrik. Jo, der går noget til spilde en gang imellem. Jamen, det mener jeg, at hvis andre mennesker skulle lave sådan en terrasse. Ja. Jeg vil ikke nævne navne her. Nej. Men jeg kunne da godt finde på at sige, okay, vi skal have en terrasse, så skal det op. Jamen, det skal det også. Ja. Men det skal genbruges. Ja, netop. Det er jo det med genbrugen, jeg tænker på. Det vil være synd at smide sådan noget væk. Ja. På den måde skal det helt op, Per. Ja. Og så, som sagt, graves af. Og så, når vi kommer nogle programmer hen, så kan vi se, hvordan vi lægger. Så det vender vi altså frygteligt tilbage til. Det vender vi tilbage til. Hvad det egentlig er, der skal ske her. Ja. Men nu, Henrik. Ja. Din have. Det er en pæn, stor, spændende, anderledes have med mange forskellige ting i. Ja. Men der er altså nogen, der har nogle haver, der samtidig kan slå benene væk under en. Ja, og det er Inger,
nede i Vrå. Inger Jørgensen Vrå. Det er den flotteste have. Fantastisk. Ja. Se med her. Jamen, jeg vil starte med at falde på knæ for den smukke tulipan her. Ja. Som er en af mine ynglinge. Ja, og den er rigtig holdbar. Ja. Den, den kan simpelthen bare formere sig, fordi den er ikke sådan fint avlet frem. Og der kan man også se baggrunden her for avlen, ikke? Og jo. Den gule. Og dem har jeg også nogle stående rundt omkring. Hmm. Men jeg er ikke så, jeg går ikke så meget op i de gule tulipaner, for de minder lidt for meget om påskeliljerne, som også er fremme. Ja. Og som er her lige og nu. Så derfor vil jeg gerne have det røde islet på det her tidspunkt. Ja. Og vi skal jo lige sige, at det er den røde appeldorn. Ja. En tulipan, man aldrig går fejl af. Aldrig. Og den kommer igen år efter år. I modsætning til mange af de der nye forældede sorter, som kun var nogle få år. Ja, ja. Det er en rigtig, rigtig god tulipan. Ja, de forsvinder sådan successive, altså. Ja, det gør de. Der er mange gange. Men der er en anden ting, man også skal tænke på. Jeg har haft nogle tulipaner, der står rundt omkring, og de forsvinder også, og de kan altså ikke lide at stå i skygge af busketter. Nej. Alt for meget. Nej, de skal have lys. Ja. De skal have sol. Men jeg er også meget begejstret for den hvide der. Ja. Fordi en gang imellem, så går jeg jo også ud og køber nogle af de mere fremavlede ting. Og jeg synes, at den der hvide, den er meget smuk. Ja, med den der lidt grønne islet i sig. Ja. Og så når den bliver sådan, og så bliver den ligesom tulipaner, de har det med, at når de folder sig ud, så står de der, og når så efterhånden, så bliver de større og større og større. Ja, det stemmer. Ja. Og det er jo en fyldt tulipan. Det er en fyldt tulipan, og den lyser dejligt op i det grønne her, inden der kommer alle de andre blomster. Præcis. Og det der er så dejligt ved tulipanerne på den års her, det er, at de fylder op, inden stauderne og alt det andet kommer frem. Ja. Så man har noget. Så man starter med vintergækkerne og erantisen og påskeliljerne af forskellige slags. Mm-hmm. Og de påskeliljer, der står i haven, det er simpelthen påskeliljer, der altid har stået i haven. Mm. Og det er jo en meget gammel have, som vi har bygget et nyt hus i, så der er en masse gamle ting i den. Ja. Blandt andet så fandt jeg også den her tulipan, som er den helt gamle, og som jeg kan huske, vi havde i vores hjem og i massevis af. Ja. Og som stod imellem roserne, fordi det var så dejligt. Så var der noget, inden roserne kom. Og jeg har aldrig rigtig fundet ud af, hvad det er for en. Den her er jo så sprunget ud, men de er jo faktisk kun i små knopper rundt om i min have. Ja. Fordi de kommer noget senere. De kommer senere, ja. Sammen med den anden, en af mine yndlingstulipaner, den høje Queen of Night. Ja. Og den er også først lige på gård. Den bliver jo høj og har den der meget dybe, røde, næsten sorte farve. Ja, lige ved at være sort, ja. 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 Men jeg kan fortælle dig, den her Rose Copland. Ja. Og jeg har været med til at dyrke de her, da jeg var gartner for mange, mange år siden. Ja. Den lavede vi løg af dem. Ja. Og den er jo super. Og den formerer sig og formerer sig. Mm-hmm. Og når jeg flytter altså en gang hver tredje år, 3-4 år, eller som jeg synes det, fordi hvis de kommer til at stå for tæt, så begynder jeg at se på bladene, at de får lidt uslet. Ja. Og så ved jeg, at det er tid, nu skal de op og flyttes. Tyndes. Og så tager jeg dem op, mm-hmm. og samtidig så tager jeg dem op, fordi det er besværligt, at de står og skal visne helt ned, så tager jeg dem simpelthen op med bladet og det hele, og stiller dem i en balje, mm-hmm. Og så kan de stå der og gøre sig færdig. Ja. Så de kan få lov til at suge al kraften ned i løget igen. Det er vigtigt. Og så når de har gjort det, så lægger jeg dem ud og tørrer dem i solen, mm-hmm. og renser dem, og så er de klar til at sætte til næste år. Præcis. Så, men den proces, den er vigtig. Det er der mange, der glemmer. Ja. Så snart det begynder at småvisne, så rykker man det af. Nej, det må man ikke. Nej. De skal sidde til, de er helt visne. Ja, og hvis jeg bliver træt af dem, og det er også påstilt, hvis jeg synes, de bliver træt af, de skæmmer for meget, så lægger jeg dem simpelthen ned af jorden, når de begynder at blive lidt slappe og kedelige. Ja. Så lægger jeg simpelthen stilkerne hen over jorden. Ja. Og så på den måde, så kan de fortsætte med at samle kraft. Ja. Lige inden vi går. Jeg synes, det er sjovt, det du har lavet her. Ja, ja. Vi fandt over nogle toiletter, der skulle smides ud i forbindelse med renovering. Ja. Og så min mand, at det var faktisk egentlig en overdelen cisternen egentlig var en smuk krukke. Ja. Så den bruger jeg hele året til, nu kommer de her, jeg har lige plantet her.
Og de kommer jo, de løber jo ned over her. De kommer til at hænge. Ja, med sådan grå farve. Og så putter jeg forskellige ting i den. Om vinteren bruger jeg den som store vaser med noget grønt i. Okay. Ja. Det er meget smart. Ja. Det er det, der hedder genbrug. Det er virkelig genbrug, ja. Og så matcher de jo godt til skulpturen og de hvide farver. Og her vil jeg jo gerne holde den sådan lidt i hvidt og gråt her henover, ikke? Ja. Ja, du siger skulptur, og jeg kan se, at der står to lige herovre. Ja, ja. Det er min svigermor, som for længst er afdød. Ja. Og det er min søn, da han var i drengealderen. Okay. Nu er han en stor voksen mand, der også interesserer sig for have og tulipaner. Er det dig, der kreerer sådan noget? Nej, det er min mand, der han står for alle skulpturerne i haven. Okay. Undtagen dem, der er grønne, som jeg klipper, hvis jeg kan komme afsted med det. Okay. Jeg kan godt lide at klippe... Jeg er begyndt så småt at klippe nogle skulpturer og sådan noget, fordi jeg synes, det er sjovt. Ja. Og så er der jo nogle planter, som enten skal de klippes i skulptur, eller også så skal de hele tiden holdes ved lige nede fra bunden af. Ja. Og det sidste, det er også besværligt. Ja. Og så har de jo med, når jeg flytter med mine tulipaner, så har de jo med, at jeg glemmer altid et løg et eller andet sted. Ja. Og så står der pludselig to umotiverede tulipaner der. Men sådan er det. Ja, det er og måske kønt. Flytter jeg dem, og så graver dem op, og så siger jeg, at der er et par gule, og så bliver de flyttet et andet sted hen. Du har lige lavet et lille nyt bed her, kan jeg se. Ja, det har jeg. Det er... Det er stemmer, du har sat her. Det er stemmer, jeg har sat, og det er fordi, det er jo en gammel have, så det er noget af det sidste, jeg har omlagt. Der har stået et stort træ her. Okay. Og så var det fyldt med vorterod. Man kan se det over i buskene. De små gule. Ja, og de er jo så kønne, men de tager simpelthen magten fra det hele. Okay. Ikke engang Erantisen kan klare den. Der taber de også. Kampen. Og der har været masser af vorterod her i Staudebed, men det har jeg fået bugt med. Det er du ved at have styr på. Men for ikke at det, at jeg ved jo, når jeg lurer dem og graver dem op, så mangler der altid lige en lille ting. Og den bedste tid, det er at grave dem op med en greb lige her i foråret, inden de bliver for kraftige. Ja. Så kan man få en hel masse af dem med. Ja. Men så laver jeg simpelthen bedet her med nogle engangsblomster, altså sommerblomster, og så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal lave med hjørnet her, men jeg har måske en idé om nogle store sten. Jeg har jo også en svaghed for sten. Det lyder godt. Men det kunne jo måske godt være, at der bliver et eller andet med nogle, med nogle sten her. Ja. Der ligger en bunke træ her. Ja, det gør der. Og det smider man ikke ud. Nej. Fordi min have, den er jo... Jeg er meget glad for dyrene i min have. Ja. Så jeg sørger for, at der er nogle steder, insekterne kan være. Og jeg er også helt sikker på, at der er en mus derinde under om vinteren. Eller det hele taget en muserede. Ja. For jeg ser den jo samtidig. Ja. Og derfor har jeg også mit bassin, som fuglene kan bade i og drikke. Mm-hmm. Og pindsvinen kommer jo også forbi en gang imellem. Og måske har den også været i dvale derinde under. Det ved jeg ikke, eller et andet sted. Så der skal virkelig være plads til det. Og jeg har allerede set en citronsommerfugl i år, og Nellens takvinde har været på de en har enkelt været eksemplar. Mm. Så hen på sommeren, så kommer der masser af sommerfugle. Ja. Fordi så er de... Der har vi jo de dejlige, dejlige vorterod. Ja, og de er jo udmærket, hvis man har et skovbed. Ja. Hvis man har skov, så er de udmærket, for de dækker det hele. Og en ting, som de måske også tager kampen op imod, det er skvallerkålen. Ja. Men man skal bare vide, hvor man vil have den. De breder sig. Ja. Og man skal endelig ikke smide dem på komposten, hvis man vil genbruge kompostjorden. Nej. Dejlig gammel æbletræ. Ja, det er det. Og jeg ved ikke, hvad det er for et æble, men de smager godt. Og det giver hver andet år, og så hver andet år får vi næsten ingenting. Nej, det er nogle af de gamle sorte, de har det på den måde. Ja, men vi kan jo heller ikke to mennesker spise så mange æbler, så... Nej, det kan jeg vel ikke. Nej, så eksporterer vi dem til København til mostning derovre. Ja, og nu vælter stauderne op her. Ja. Det passer jo fint. Ja. Nu er tulipanerne og påskelinerne ved at være over, så kommer stauderne op fra bunden. Ja, og de her, de dernede, de er jo rigtig... dejligt til også til bunddække. Ja, lærkesporen der. Den der. Ja.
Ja, de er pæne. Ja. Og dem bruger jeg også som bunddækket. Fordi ja. De kan godt sådan tage kamp lidt op mod vorteroden. De lukker. Ja. Og så har du så mange primula ja. Rundt omkring. Ja. Forskellige typer. Ja, og det her, det er sådan lidt, man kan sige, den gamle, hvad man egentlig i skoven kaldte for en kodriver. Gjorde man ikke det? Jo, det er rigtigt. Og den er jo meget flittig til at brede sig ja. Rundt omkring. Mm-hmm. Ja. Og så en lille kærmindesøster. Ja. Den har jeg plantet sidste år. Med brogede blade. Ja, det er fordi det bed her, det vil jeg gerne holde i hvide farver. Ja. Så derfor har jeg faldt over den der med de hvide brogede blade der. Ja, okay. Og også derfor, jeg har hvide tulipaner. Men så kommer de der, jeg ikke fik op igen. Ja. Men ved du hvad, det er pynter. Godt. Det er pynter. Det er godt, og jeg synes, det er sjovt, at de bare kommer op. Sikkert over nogle flotte sten. Ja. Jeg ved ikke, men det er nogen, der har ligget. Jeg tror, det er skældsten eller sådan okay. eller støtter til en indgang i på en mark eller sådan brugt i den sammenhæng. Ja. Der er ikke sådan noget stor historisk i dem. De gør sig fint her. Ja, de ja, men det jeg synes, de var fik nogle stærke mænd til at rejse dem for mig. ja. Og lungeurt. Ja. Åh. Ja. Ja, så køn. Ja. Og som sagt, de dækker jo fint. Ja, det gør de. Ja, og jeg har også, og den har jeg også derovre i en hvid udgave. En hvid udgave, ja. Og så har jeg den der i en broget udgave med broget blade. Ja. Og den er lige knap så kraftig, så hvis man vil have den til at stå et sted, hvor de ikke skal tage alt for meget magt, så er den broget god at bruge. Nå, den breder sig ikke så voldsomt. Nej, den breder ikke så voldsomt, nej. Okay, nej. Så det er det. Og så kommer jo alle de her... bispehuerne ja. Der. Og de fylder jo det hele, og så kommer, dagliljerne. Ja. Og så er det lukket her henover. Ja, det kan jeg godt se. Og så lukker de jo omkring tulipanerne, fordi det, der mange gange er, det man synes, når de er ved at visne, så er de træls at se på, ikke? Ja. Men der er det jo godt at have dem stående nogle steder, hvor det simpelthen lukker henover dem. Ja. At der kommer de senere ting, der bare lukker. Ja. Altså, det er jo kunsten, når man laver en have. Det er at få tingene til at følge hinanden. Ja. Sådan, når det ene er væk, så kommer der noget andet, der tager over. Så ja. Det hele tiden er noget. Ja. Ja. Det er jo det, man prøver på. Ja, det er ikke altid, det lykkes. Nej, det er det ikke. Og det er også samtidig, så er der nogle år, hvor det lykkes meget godt, fordi temperaturen og det hele, det passer, ikke? Jo. I år har det jo, fordi vi har haft de her kolde dage, så har påskeliljerne stået meget længe, ikke? Og tulipanerne har været lidt sindrægtige. De har lige stået, det er for koldt endnu at springe ud. Men nu er de der. Nu er de der, ja. Ja, nu er de der med stor, fuld musik. Ja, og på hele vejen rundt her, ja. Der er også primula ja. I kanten. Og dem bruger jeg simpelthen som kantbevoksning, fordi så er jeg fri for at gå og hakke græskanter. Ja. En gang imellem, så lurer jeg lige lidt der. Og så når de er blevet alt for store og for voldsomme hen på sommeren, så hakker jeg dem helt af ned, og så kommer de op igen med friske blade. Ja. Og så kan de også komme med nogle enkelte blomster til efteråret. Det kan de nemlig. Så får vi sådan lige sådan en reprise der. Ja. Og det bruger jeg meget rundt omkring i min have, at jeg får nogle... Og derfor har lungeorten også sin plads over et andet bed, ja. Fordi den kan også lukke af for græskanterne. Ja, fordi man vil jo godt have lidt styr på græsset, men på den anden side set skal man heller ikke gå og hakke kanter hele tiden. Nej, det var da træls. Ja, og det er det samme med græsset, ikke? Altså, det er jo ikke slået endnu, så derfor... Nej. Se alle de påskeklokker. Ja. De vælter op derovre. Ja. Og det er jo de tidligste, der kommer derovre, ja. Sammen med, der har også været en del krokus. Jeg har en hvid, eller en gul botanisk krokus, og det er den tidligste, den kommer. Ja. Den kommer sammen med vintergækkerne, faktisk. Ja, den er nemlig meget tidlig. Og den har jeg også derovre, fordi påskeklokkerne, de er meget kønne, men de falder lidt sammen med jorden. Mm. Så de gule krokus, de er sådan set mere anvendelige i bunden af sådan en stavtebed. Ja. Men jeg købte dem i sin tid og har formeret dem. Dem kan man tage frø af og formere. Ja. Fordi de stod godt sammen med silkepeonerne. Ja, okay. Og de har det samme, så de står ind under silkepeonerne, som kommer op. De er i gang, kan de man er se. Fuldkommen i gang, ikke? Ja. Og derinde står de gamle tulipaner, som ikke er i blomst endnu. Okay. De står også inde imellem silkepeonerne. De står i klønger der. Og så står det de iris der, som er sådan en
fra Pyrenæerne, Iris. Den her. Ja. Og den har sådan en næsten en sådan en knoldlignende rod. Ja. Den ligner næsten sådan en tulipanknold eller ja, sådan en. Ja, noget i samme stil. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Og den har jeg, den har så simpelthen formeret sig ved frø. Ja, det kan jeg se. Og det er også en gammel en, som jeg har fundet i haven, hvor jeg fandt et par enkelt stykker forvildet ind imellem nogle stauder. Okay. Og så har de simpelthen efterhånden fået. Så, og de, dem kan man jo, de er meget let at tage op ja, og flytte. Ja. Og så organisere dem, som man nu gerne vil have dem. Ja, præcis. Men man skal ikke gå ud med et hakjern, fordi de ligner jo et stykke græs, når de, ja, det første år, når de har sået. Det er farligt. Ja, man skal kende de små planter. Ja, det er klart. Ja. Pengeurt. Ja, de er også sådan lidt, dem havde jeg engang rigtig mange af i starten. Og ja, de er gode, fordi de kan lukke af, hvis man nu har det nydyrket sted. Ja. Så er de sammen med Digitalis, altså, der er de fingerbøl, der er de jo gode til at lukke af, fordi de står sådan også med blade om vinteren. Ja, det er rigtigt. Så bliver der lukket helt ned. Ja. Her har Jørgensisen i hvert fald fået ja, lov til at gro ja, igennem. Det har den. Og de er jo allerede ved at sætte frø. Ja, det er de. Ja, og, de og det er også, hvis man får, de skal have lov at have frø, for fred og ro til at smide deres frø og formere sig. Ja, man kan se, der sidder tre ja, inde i hver her. Ja. Og der kommer også nogle veninder ind imellem og får nogle frø, så de vil gerne have Irantis. Ja. En gang i tidernes morgen, eller da jeg så haven første gang for mm-hmm, rigtig mange år siden, før vi ejede det, der var det fyldt med Irantis. Ja. Og det synes jeg var så fantastisk. Ja, det er så derfor er jeg glad for, når de formerer sig. Ja. Og her er det virkelig typisk her, man kan se, der er Irantis. Og her kommer så den der gamle tulipan der, den kommer ja, her, og der ja, og de forsvinder lidt, de tulipaner her efterhånden, mm-hmm, der har været flere, men ja, det er der ikke noget at gøre ved. Men så, det er flot, ja, når de står og blomster op igennem hostaen. Ja, vidst så. Ja. Og så er der bergenia her, det skal jeg love for. Stenbrækken ja, her. Ja, ja, ja. Ordentligt nogen. Dem har du mange af. Ja, det har jeg. Og de stod jo her som bunddække, dengang vi havde et kæmpe stor siljerøn her. Ja. Og den væltede så midt i en storm, en af de store brandstorme, vi havde her for en 3 år siden. Ja. Og så var vi jo så heldige, så den lagde sig lige præcis toppen. Den knækkede op foran i toppen. Ja. Og så lagde den sig lige præcis ned imellem vores brændehæk der og drivhuset der. Og så hang der så, stod den simpelthen og vred sig sådan, og så hang der sådan et gren ud over drivhuset, og et ud over taget, og et ud over brændehækken. Men så fik vi jo hurtigt fat i en professionel skovhugger, eller, ja, ja, og han kom og lavede det så fint, og der var ikke en skade på noget af det. Nej, det var godt. Det kunne jo godt have kostet det drivhus. Ja, det kunne det sagtens. Ja. Men hold op, hvor var der meget træ i den top. Ja. Vi gik simpelthen og vadede i træ, ikke? For det lå jo bare, han huggede det bare ned. Ja. Og så skar han sådan en kæmpe en ned, så tænkte jeg, det var nogle ordentlige stykker, han skal stamme ned i. Mm-hmm. Men jeg vidste jo ikke, den var hul. Nej, men det kan man jo se her. Og nu kan man jo se det her. Så ja, sagde han, hvor langt skal jeg skære den ned? Så sagde jeg, nu kan du starte der, så kan vi altid ja, skære noget mere af. Og så bruger jeg det simpelthen til at plante noget ja, i. Ja, det er fint. Om sommeren der kan jeg også finde på at sætte, hvad hedder det, druagurker i den. Ja, okay. Så vælter de over ja, det hele. Ja. Og står godt lunt der. Ja, men det der med, at der er sådan en stor træ, der vælter og fjerner sig. Ja. Det giver jo så nogle nye muligheder, ja, fordi det fylder utrolig meget i din have. Ja. Så når det er væk, så står man og tænker, her er vel nok tomt. Mm-hmm. Ikke? Og så bestemte vi os så simpelthen for, at vi har jo selvfølgelig, man skal have sådan et område, man kan rode og hugge brænde og have ja, ting opmaksimeret. Mm-hmm. Og så har jeg plantet en bøgehæk i 2 rækker rundt omkring, ja, mm-hmm, som så efterhånden skal blive bred og sådan skulpturel flot hæk. Ja. Og som sådan lige, bare sådan halvhøj, sådan lige henover, ikke? Den skærmer lige af. Ja, ja. Mm-hmm. Ja. Og derfor, de der kæmpe stenbræk, de bliver lidt for meget her nu. Fordi så fik vi lavet 2 kasser, stålkasser, ja, til at erstatte, og de er jo kantet ligesom drivhuset. Ja. Og så står der om sommeren, der står der 2 store græsser i dem. Ja. Og der kan man så se den ene her. Den ser jo, det ser jo lige præcis sådan ud, at den er jo lidt rodet at se på nu, mm-hmm, inden græsset kommer op. Ja.
Men det var egentlig meget kønt dengang, at der var de her små påskeliljer her. Ja, tætterne. Ja, ja. Som jeg har samlet sammen, fordi man køber altid nogen om for tidlig forår og ja, sætter ind og sådan. Og så kommer de ud bagefter. Mm-hmm. Så de stod jo kønt her rundt omkring. Ja. Og der har også stået krokus her, ikke? Ja. Men der er den anden scene, den blå der, den er næsten bedre til det, fordi den står lidt længere. Ja, det er perlehyacinten. Ja, perlehyacinten der. Ja. Så den tror jeg nok, men så flytter jeg om på det. Ja, ja. Så. Der skal være noget at lave. Ja, der skal være noget at lave. Og det samme, altså, når man nu, så får man jo også nogle gaver foræret, når man laver om på det, fordi nu har vi lige pludselig en dejlig hyggekrog her. Ja. Og her er sådan lidt lag for vestenvinden, fordi der er jo altid vind på. Og i samme åndedræt, vi skulle lave en afskærmning, så har jeg set på mine rejser sådan nogle insektbo, og så fik vi lavet sådan lavet et insektbo. Ja. Og det er samtidig en mur, som sådan ligesom man kan have noget skrammel om på den anden side, ja, eller hvad man nu det har. Det gav godt og vejen der. Ja, ja. Og det vil jeg gerne, det er ikke så vildt gammelt nu, men og jeg går og putter sådan forskellige ting i det, når jeg for eksempel fælder mine græsser, mine store græsser, de bliver fældet, ikke? Ja. Så bliver de bukket sammen, og så bliver de puttet derind, og, ja. Og sådan forskellige ting. Det er jo fint sted til insekter at formere. Ja, ja, det er det. Super. Og det, jeg har jo masser af anden gamle træ liggende her, men det er også en sjov ting, ikke? Jo. Vi skal en tur ind i dit drivhus. Ja, og det er det, jeg kalder for mit drivhus. Det er dit drivhus. Ja, fordi det her, inden vi sidder og driver den af. Ja. Fordi jeg har jo et væksthus, hvor jeg laver tingene i. Mm-hmm. Og det er jo så min fine her, som mest står her for hyggens skyld. Og jeg kan se, at de udvikler sig ret hurtigt lige i øjeblikket. Man kan næsten se dem gro fra dag til dag. Ja. Og så har jeg alle de her små dukker, de kommer ud og hænge i træerne om sommeren, men det var en pinse, hvor mine børn og børnebørn de malede dukker. Okay. Så dem har jeg gemt og synes, og ind imellem er der en sut, og det er simpelthen fordi en af mine børnebørn, hun skulle af med sutten, hendes yndlingssut, og den eneste måde, hun ville af med den, det var at sende den til farmor. Og så kan jeg jo ikke. Den skal jo hænge her. Det var sødt. Ja, det kan man jo ikke stå for. Nej. Nej, det kan man virkelig ikke. Men selvom det er et drivehus, så er der altså også vin her. Ja, og det er jo derfor, jeg plantede vinen. Ja. Det var for, at man kunne have det der blade herinde, og det hyggelige. Fordi en vin kan jo blive for voldsom, hvis man skal have andre ting i drivhuset, fordi de har et mægtigt. Så de har det meget udmærket, at de står alene i et hus, fordi så kan de få råderum her. De er langt fremme. Ja, det er de. Ja. Og jeg synes, i år, de sætter klaserne sådan forholdsvis tæt på stammen. Ja. Og det er jo det, man gerne vil have. Mm-hmm. Den her, kan jeg huske en gang, du sagde, den var du ikke helt tilfreds med. Nej, det er jo en Nero. Nå. Og den det er ligesom, den ikke rigtig kan gøre bærene færdige. Okay. Og selvom jeg tynder ud i den og alt muligt, så visner de. De tørrer simpelthen ind til det. Jeg tror, den er god til at lave rosiner. men der er også sten i den, så jeg ved ikke, så hvor velegnet det er. Men den der år, den er så bedre at spise. Ja, det er en lys drue, og den er sød, og den giver nogle flotte, lange klaser, og den kan bære meget uden at tabe pusten. Ja. Og den skal nok selv sørge for at smide dem af i tide, som den ikke vil være sammen med. Okay. Men ellers så går jeg selvfølgelig og tynder dem, fordi hvis jeg ikke tyndte dem, så havde jeg jo vin helt herude midt i drivhuset, så stod det jo ud, ikke? Du kan se, der sidder jo rester af blade rundt omkring, ikke? Ja. Enkelt, jeg ikke har fået ned, ikke? Ja. Så har jeg jo lavet dem i to strenge her, fordi så får jeg det der brik. Den anden havde jeg også i to strenge, men den har jeg simpelthen kortet den ene streng af, fordi jeg tænkte, når den ikke er bedre til at bære, så skal det ikke være for mange. Nej. Nej. Så må man nøjes med en. Nu får du smutte ud først. Ja. Vi kunne jo gå her i dagevis. Ja, det er jo så surbedsområdet. Ja. Og her har jeg jo pigerissen og asalien. Mm. Og det står her, og det kan godt være, at det er det gamle træ, der har rødder herude, fordi rhododendronen ville altså ikke være her. Nej. De fik simpelthen for lidt vand, især om foråret. Ja. I kombinationen mellem forårssol og frost. Ja, det er ikke godt. Den kunne de ikke lide. Nej. Men de kan holde til det. Ja. Og jeg synes, at asalien er så smuk. Ja, se alle de knopper der. Ja.
de er store. Og de blomstrer jo også på forskellige tidspunkter. Det her, mener jeg, kan jeg huske, er en rød, og den anden er en gul. Ja. Og jeg har også en herom, der er hvid. Mm-hmm. Og så har jeg lidt blåbær der. Ja. Men, og det er fint, og dem skal jeg jo kæmpe med solsorten om. Ja, det skal du. Ja. Men den skal jo også leve. Ja, det skal den. Og den er jeg så glad ved, fordi den går jo og hygger sig med mig, mm-hmm. når jeg sidder og lurer på min kasse med mel, og sidder lige så stille og lurer, fordi det gør jeg, det er mit, sådan, den måde, jeg gør det på. Jeg sidder lige så stille og lurer og mediterer. Ja. Og så sidder den sådan lidt lige derhen og siger, kan du lige vende orm op til mig? Ikke? Den er der hele tiden, når jeg er i gang. Ja. Og så går den også og vender min spåner her, flisen her, ja. Ikke? Mm-hmm. Og her skal jeg lov for, der også er blomst på vej. Ja, de er lige... Det er Cunninghams White, kan jeg se. Ja, ups. Og den er jo så kraftig. Ja, fyldt med knopper. Ja, det er den. Den blomstrer hver eneste år. Den anden derovre, det er den der mørkeblå, robuste ja. Mørkeblå. Ja, okay. Jeg har ikke sådan de alt så mange fine nogen, fordi det skal bare gro. Jamen, den her går du ikke fejl af. Nej. Det er noget af det sundeste, vi har ja, indenfor. Ja, det er det. Og jeg tror, det er en aflægger, jeg har lavet en gang. Ja, det er jo også rimelig nemt, hvis ja. Man kan få det og med. Og så når de bliver sådan rigtig store, så er det jo også fint at stamme dem op. Ja. Ikke? Jo. For der kommer lys ind under. Og så kan man jo se, hvad der så kan trives derinde. Ikke? Det kan man prøve sig frem det med. Det prøver man sig frem med. Mm-hmm. Ikke? Ja. Og her har jeg så også... Det var primulær her. Primulæren mm-hmm. her. Og derovre kan man se, så småt, det er kugleprimulær. Javel. Eller etageprimulær er det vel egentlig. De kommer ja. Sådan. Det er også nogle frø, jeg har taget det sted. Ja. Og de kommer sådan forskellige steder. Ja. Men, og så har du jo altså her, hvor ja. Den er ja. Så flot. Ja, fordi på et tidspunkt, så jeg får sådan nogle idéer rundt omkring. Og så på et tidspunkt, så tænkte nu jeg lavet lyngbed. Ja. Fordi der var sådan et område her. Og jeg startede jo meget, jeg plantede flere forskellige ting, mm. også almindelig lyng, men de fleste af de almindelige lyng, dem om der blomstrer i september hen i året der, mm. de er væk, ja. For de kunne ikke klare det. Nej. Men klokkelyng, forårslyngen der, ja. Den er så smuk. Ja, det er den, og den kan lide at være her. Ja, og så er det jo mest om foråret, vi sidder i drivhuset, mm-hmm. og så har man de smukke farver her uden omkring. Kigge ud på. Ja. Ja, ja. Det er en hvid azalie. Den er lidt senere i gang. Ja, det kan gang. Man se. Knopperne den er, den er ikke så gammel. Den er ikke er så, den er så langt frem i knopperne, ja. Som, ja. Som de andre var. Ja, og der har vi også en piris med broget blade. Ja. Men de har jo altså med at lave nogle vildskud ind imellem. Ja, det kan jeg se. Ja. Så må du ud med saksen. Så må vi i gang med saksen. Ja. Den er en god ven. Det er jo også det, når man planlægger et og gør noget andet. For først havde jeg planlagt, at jeg skulle have en masse af dem her. En ny skov, ikke? Jo. Men så skulle vi jo have, fik jeg fra jer drivhuset, og så stod de lidt i vejen som træer, kunne ja. Jeg jo se. For jeg ved jo, store de bliver. Ja. Og så tænkte jeg, du kan altid prøve at skære dem ned han halvvejs, ja. Og så se, hvad det sker. Og så har jeg så, klippet dem som kugler. Ja. Og indimellem, så er der jo en rede herinde også. Ja, det er jo et godt sted. Ja. Det er et rigtig godt sted. Ja. Ja. Og der er flere primulære. Ja, jeg kan se, det er en anden ja. Type, vi har her. Ja. Det er en lyseblå. Ja, den er dejlig. Ja. Jeg havde, men de vil også godt have, de godt lide skygge, de godt lide skovbund, men jeg havde ja. Nogle stående derovre, det var altså lidt for meget. Det var for meget, ja. Ja, så dem flyttede jeg simpelthen, så ja. De kunne få noget lys. For her, der kommer der jo hostaer op også jo. Ja. Jeg har jo hostaer alle vejen. Ja, det er også en dejlig plante. Ja, det kalder jeg jo for lugekonens trøst. Det er fordi, den dækker. Den dækker? Ja, det gør den. Ja. Det er rigtigt. Ja. Ja, opa. Sikke en efeu. Ja. Og den skulle jeg jo have haft klippet nu her i foråret. Okay. Men jeg kom for sent ud, fordi ja. Der er allerede redder derinde. Ja. Og det er jo også meningen, for vi har egentlig sat fuglekasser op i toppen af den til stære. Ja. Men de er jo gro til. Jeg kan se, at den er gået i det florale stadie, den blomstrer. Ja, den er gammel nu. Ja, det er jo sjovt, når ja. De kommer derop. Ja, det er det. Også når de bliver gammel nok, så får de den anden bladform. Og så den forskel, der er i bladene. Hvis man ja. Går ned og tager de nederste her, ja. Og så kan man se, at de får en helt anden facon i bladene, ja. Når de går over i, ja. I det såkaldte florale ja. Stadie, hvor de ja. Blomstrer. Hvis du tager sådan et skud her, ja, og så får rod på det, ja. Så beholder den der egenskab. Ja, så beholder den det der, ja. Og de bliver så flot. Ja.
Det gør de faktisk. Det gør de. Ja. Og så har vi jo, det var det med skoven. Ja. At det blev jo så ikke en skov af lærk. Nej. Og det er jeg jo glad for. Ja, det kan jeg godt forstå. Fordi her var faktisk en skov af graner. Nå. For godt 10 år siden. Og dem fældede vi så alle sammen. Jeg tror, der var 100 graner. Så de var jo ikke alle sammen lige tykke. Nej. Men vi fældede dem alle sammen, og så begyndte vi helt forfra. Fræse fik rørene fjernet og fræse det op, og begyndte helt forfra med en stor græsplæne. Ja, det var også en nem måde at starte på. Og så lavede jeg jo nogle cirkler på et tidspunkt, og plantede træer her, fordi jeg ville have en ny skov. Mm-hmm. Og det skulle være en fugleskov. Ja. Det var sådan overtitlen på den. Ja. Så det er alle sammen træer, som bærer bær. Aha. Der er røn her, som står med store knopper i, og de bliver så flotte, har sådan nogle store, flotte bær, når de kommer også. Er de røde eller orange? De er røde. Ja. Okay. Og så har vi jo en række af hænespor-tjørn. Ja. Og jeg kan også rigtig godt lide den almindelige hvide tørn. Den er også køn. Ja, der står en, der har forvildet sig op der er plantet sig. Okay. Den får lov til at være der. Ja, ja. Men det hanespor-tjørnen har jeg plantet, og de er også smukke og står sådan, og de har den der smukke vækst der, ikke? Flotte frugter får de også. Flotte frugter, ikke? Ja. Og så er der jo, men så er der jo de der med, ja, og så fik vi paradisæblerne med. Ja. De står deroppe. De står der, og der er forskellige slags. Nogle med røde blade og røde frugter og gule frugter og masser af frugter. Ja. Og især i år, i efteråret, der var de så flotte med frugter. Ja, det kan jeg forestille. Ja. Og så har jeg jo igen her, jeg har lavet lidt urtehave her, men i og med, at man begynder at lave skov, så kan det ikke kombineres med urtehave. Nej. Der er for lidt lys. Ja. Så jeg laver et blomsterbed derovre, som... Der har jeg sat nogle af de gamle tulipaner, som jeg har gravet op et andet sted. Ja. Og nu ved jeg, hvor de er. Ja. Fordi det, man skal styr på dem. Ja. Og så skal det jo så kombineres med en masse sommerblomster. Ja. Fint. Sådan jeg har der et ordentligt. Så det bliver også til et stort blomsterbed, det her også. Da jeg besøgte dig for 8-9 år siden, der havde du faktisk urtehave her. Ja. Det kan jeg huske. Ja, det havde jeg. Jeg har lidt tilbage, fordi jeg vil gerne have druer og gurker. Ja. Fordi dem elsker min mand, når de bliver syltet. Jo. Og så har vi bønner. Ja. Og så lige måske lidt ærter. Ja. Og så en del krydderurter, kan jeg godt lide. Ja, okay. Og så har jeg jo masser af tomater i mit drivhus. Det har dem du kan selvfølgelig jeg derinde. Ja. Ja, ja. Men jeg kan se, at der bevarer nogle af buskene derovre, altså bærbuskene. Ja, det er nogle gamle nogen, der har stået. Og det hjørne derinde, det er mit vilde hjørne. Ja, sådan lidt skal man også have. Ja, og jeg vil gerne have, og de har, der skal helst gro en masse brændeller. Ja. Men de har også haft det svært sammen med skvalderkålen. Ja, det er hård konkurrence. Ja, det er det. Så de skal lige hjælpe, så jeg igen får en masse brændeller derinde. Ja, de er gode. Fordi til nældens takvinger og sådan nogle der, og frø til fuglen om vinteren. Ja. Du laver ikke ekstrakt af dem? Nej, det har jeg ikke gjort, men jeg ved godt, man kan bruge dem til gødningsvand. Ja, det kan man faktisk. Og lave såbe af dem og alt det. Muligt andet. Ja. De helt små nye skud, de er gode. Men herovre, der havde jeg jo en stor række buske her. Ja. Og det blev for meget, fordi de ligesom ødelagde den der flotte, hanespor-træ, det er flotte hanespor-træ, ikke? Mm-hmm. Så der gik jeg jo så i gang her i efteråret med at fjerne dem alle sammen, og så gik jeg i gang med at fjerne skvalderkål, men jeg nåede sådan cirka hertil, og det kan man tydeligt se, at her, men der har jeg simpelthen siddet og med en greb og vendt det. Ja. Men jorden skal helst være sådan halvtør og halvvarm, fordi så kan jeg bedre få fat i så det hele. Få fat i dem, hvis det er alt for vådt og tungt, så kan jeg ikke... Nej, så vil de ikke slippe. Nej, så kan jeg ikke trække dem op rødderne. Nej, så, og her har jeg jo så også alle påskeliljer og tulipaner. Ja. Mm-hmm. Og der kunne jeg jo så se, at de tulipaner, der stod herinde, de var lidt i klemme med de buske. Okay. Det blev lidt for skyggefuldt. Ja. Så nu tror jeg, at de kommer. Men det er de gamle, så de skal nok komme op igen. Ja, hvis så. Og der er det, jeg lægger for eksempel påskeliljebladene ned, fordi der kommer der hostaer hele vejen op. Ja. Nogle store, storbladet hostaer. Og de går igennem. Og de går igennem.
Men de kan godt lide, at I lige lægger bladen lidt ned, så de kan komme i gang. Ja, ja okay. Ja. Og det er sådan en hosta, som jeg rigtig godt kan lide, også på grund af, at de sætter frøstande. Ja. Det er ikke alle hostaer, der sætter frøstande, der er værd at se på. Nej. Men den der sætter det, og derfor har jeg, og jeg har simpelthen sået dem, de hostaer okay. her, jamen. I sin tid. Ja. Fordi jeg havde en enkelt plante, og så synes jeg, den var så flot. Ja. Den må jeg have nogle flere af. Og så prøvede jeg at så dem, og det gik fint. Mange planter kan man så selv. Ja, det kan man have med tålmodighed til. Ja, og det er ligesom en større fornøjelse, end det at gå hen og købe min planteskole. Jo, det er det. Og så her har jeg også lavet om på det, fordi nogle af rønnen blev syge, og så måtte vi jo fælde dem. Og så har jeg simpelthen plantet en række af familien Virbum. Ja. Der er blandt andet kejserbusk dernede, og de forskellige. Der er også nogle af de der, japanske. Ja, det kan jeg se. Som er. Så det er lidt forskelligt, fordi det skulle være sådan en let hæk. Ja. Fordi det her var jo oprindeligt lavet som en gangsti, hvor min mand han kunne gå med sin børnebørn i hånden. Okay. Det gør de nu aldrig, men men det var sådan en udgangspunkt, så tænkte jeg, jamen jeg skal lave en sti. Ja. Og det er dejligt at have en sti i sin have. Ja, vist er det. Ja, det er virkelig dejligt. Det er dejligt. Godt at have nogle steder, man kan røre sig. Ja, hvor man virkelig kan gøre det. Ej, ej, ej. Her har du rigtig klippet i fasong, ja, det har jeg. Og det er sådan lidt inspiration også fra min have, fra mine rejser fra en park, ja. Hvor jeg så sådan en stor, flot skulptur. Mm-hmm. Og det er jo simpelthen takst, og den er jo så nem at have med at gøre. Ja. Og den gror for en forholdsvis hurtig, og det er jo egentlig bare nogle planter, jeg har, der har sået sig selv, som jeg har gemt på, og så er de groet til. Ja. Hvor tit klipper du den? Et par gange om året. Par gange om året. Ja. Men jeg har det sådan, det er for tidligt at klippe det nu, ikke? Og, jo. Og, men så kommer de lige pludselig med nogle lange, nye skud, mm-hmm. og så går man sådan lige, hvornår skal jeg klippe det? Ja. Altså, det der med at klippe ting, det er ligesom at lave sovs, det er sådan lidt gefyl. Jo. Okay. hvor man skal kunne se på dem, er det godt? Kan I tåle det? Kan I lide det i dag? Eller skal vi vente til i morgen? Ja, ikke? Okay. Fordi det kan også være, for eksempel har jeg jo oplevet, når jeg klipper mine buspomkugler, at det skal man jo ikke gøre i solskin. Nej. Fordi så svides det, ja, det er bladene. Ja. De kan ikke lide, at de er lidt mere sart af det, ikke? Jo. Men det er sådan et skulpturagtigt område her, ikke? Ja. Nu kommer der bare den, det ved det, at den her, den skal simpelthen graves op og flyttes, eller nå. Midlertidigt, fordi vi skal have lagt regnvandskloak ind igennem her. Åh, oh, nå. Ja, så ja. Det, jamen, sådan er det jo. Jamen, det er da rigtigt. Ja. Vi skal ind og se dit drivhus. Ja. Men på vejen, der kan vi da lige se, at du har sådan en lille planteskole her. Ja, det har jeg sådan lidt. Ja, ja. Det er. Og det er jo også en slags planteskole, det her, fordi det er små løg, som jeg simpelthen har sat her. Jeg har tre haver i København, jeg også leverer til. Jamen, så der går lidt. Og her var det, vi snakkede om min arkeleje. Jeg tog frø arkeleje, en hvid arkeleje, jeg var så glad for, som jeg har købt, som jeg også har sået. Og det var en af de der meget dyre der, hvor næsten man ikke tør nys, når man lukker posen op. Ja, det er et fint frø. Ja, og den her, den blev altså ikke hvid. Nej. Så den er sat udenfor. Den er til foræring. Ja, okay. Men der er en hel del af de andre, der er blevet hvide. Der vil altid være en fariser imellem. Det kan ikke undgås, når man nej, laver men det er jo, frø. Sådan er det jo, når man laver frø, ikke? Ja. Vi skal ind i et drivhus her. Ja. Og det er ikke et drivhus. Ja, der er dejligt varmt herinde. God lune. Ja, og der har jeg jo været lidt tidlig med de her frøplanter. De har stået inde i stuevinduet og var meget hurtigt i gang. Ja. Men de bliver langstilke, da jeg står derinde. Ja, det gør de. Og, så nu kommer de her ud i stedet for. Så har jeg lavet et lille minidrivhus her. Ja, glemmer det. Så jeg så dækker til. Ja. Og så står de herude. Der står de jo fint. Ja. Og nogle af dem er jo lavet sådan her. Det kan man jo se. Jeg kan tage sådan en agurkeplante her. Det er jo mine potter af papir, ja. Som jeg laver. Det er dejligt nemt, fordi så kan man bare lige sætte det ned. Ja, det er rigtigt. Så det gror jo igennem her, og avispapiret det forsvinder simpelthen. Ja.
Der er mange forskellige ting her. Tagetes og... Ja, ja. Det er sommerblomster, og så har jeg tomater. Det er en broet bøftomat, som jeg har taget frø af fra sidste år. Ja. Og det andet er druegurker, fordi også når man har snegle og sådan noget, så dur det ikke at sætte dem ud for tidligt, eller så dem direkte på jorden, fordi så lige pludselig så er der en snegle, der vil hen og tage de første kimblade. Du har altså snegle? Ja, det har jeg. Rigtig mange? Jeg har mange. Okay, og det er dræbersnegle? Og det er dræbersnegle. Ja. Jeg har også... Det er træls. Jeg har også andre snegle, men især dræbersnegle. Ja. Ja, de kan være styk. Ja, ja, det... Har du haft lidt varme på i nat? Ja, og det er den eneste gang, jeg har haft varme på, men det var her i nat, for så skulle jeg bære dem alle sammen ind. Ja, det kan jeg godt se. Det så ud til, at det kom, der var nede ved nærmere 2-3 grader. Ja. Og det er så meget, at det ikke blev varmt herinde. Nej, det er en lille gasovn. Så. Ja, det var en, vi bare havde stående. Ja. Og her kan vi se den hvide akaleje, som jeg synes er så smuk. Den blomstrer jo alt for tidligt nu. Men det er jo bare så, nu kan jeg jo se det, hvad for nogen, der er hvide, ikke? Jo. Og så kan jeg jo, og så har jeg jo et sted, jeg skal have plantet dem ud. Du ved, hvor de skal være. Ja, for de fem frø, jeg lavede af, de blev jo ikke til mere end fem planter, eller hvad det. Nej, sådan er. Så jeg vil godt have nogle flere. Ja, ja. Vil jeg godt lide, at det dækker. Mm-hmm. Ja. Og lige i går har jeg sat min georgin. Jeg har ikke mange georgin, men jeg har lige et par enkelte, så dem har jeg lige sat i pot der, så de også kan stå herinde. For ellers så tager sneglene dem lige med det samme, med de fine nye skud. Det må være træls at have så store problemer med de snegle. Ja, det er det. Men der er ikke andet at gøre. Jeg sætter fælder ud til dem, og jeg går rundt med hakjern eller noget andet, og så slår dem ihjel. Ja. Og så laver jeg jo lokkemad til dem. Ja. Og så har jeg jo min lind her. Ja, tak skal du have. Ja. Og det andet store træ, der væltede, det var jo lige så stort, ikke? Jo. Men den her ser robust og den er robust og dejlig og smuk. Ja. Og der er fugle, der synger i den, og skaden bygger rede i den, og duerne bygger rede i den. Ja. Og så er det det her smukke, at den hænger ned her som et, sådan et tæppe eller et hus. Og det gør jeg, at jeg sådan... Jeg klipper lige af her, så man kan gå igennem her, så der er en sti igennem. Ja, ja. Så. Men det er godt nok flot. Ja, det er så flot. Og det, jeg vil sige, huset det er anlagt i forhold til træerne. Ja, det placering. Kan jeg godt forestille mig. Ja, de skulle absolut ikke fælles. Nej, det vil også være synd. Ja, det er det. Og der er jo fin, dyb skygge, hvis man kommer hen i rigtig varm sommerdage. Ja, så kan man se derinde og hygge sig. Og så slår den jo sådan en flot skygge ned over plænen, ned i haven der, ikke? Ja. Hvor om, i, på den her tid af dagen her om morgenen og om formiddagen. Mm-hmm. Det er altid så fascinerende, den der, at de skygger der. Vi skal lige hen og kigge på det her hen. Det ser godt ud med... Ja, og her kan man jo virkelig se, hvor vorteroden har magten. Det er jo dejligt. Selv de der kæmpe stenbræk der, ikke? Ja, de bliver kvalt. Ja. Men den er flot. Men der har jeg jo smidt en masse frø ud fra stauder, af de robuste stauder. Ja. Dem har jeg smidt ud, og så skal de ligesom begynde at tage over, hvis de kan. Fordi der er også skvallerkål i det der. Okay. Ja. Men du har nogle dejlige bede herhen. Ja. Ja, det er det, jeg kalder min kvadrathave, den her, eller... Ja. Fordi den er jo lavet op i firkanter. I firkanter, ja. Ja. Mm-hmm. Og det her, det er jo egentlig min krydderurter. Ja. Men der har jeg også nogle tulipaner i udviklingen der. Mm-hmm. Nogle små løg, jeg bare har puttet derned. Og der kan jeg jo godt plante noget sidenhen. Det kan du sagtens. Når de er visnet ned og sådan noget. Ikke? Eller også så tager jeg dem op og ordner dem, og så er det nye, fine løg. Jeg kan jo ikke blive ved med at så persille i det samme bed. Nej. Det så kan det jo samtidig lave en skift, det her. Ja. Så kan jeg udnytte det på den måde. Sår du din persille direkte på friland, når du sår? Eller nej. Skubber du det frem ind i drivhuset? Ja. Ja, det er smart. De er så længe. Ja, det, jeg vil sige ja og nej. Fordi jeg har i flere år haft persille, der har sået sig selv. Okay. Hvis man lader dem blomstre færdigt. Ja. Og de fører nogle vældig gode blomster til svigerfluer. Ja, men de er også kønne. Og de er også kønne. Ja. Og så lader dem blomstre færdigt, og så når de blomstrer færdigt, så smider man dem bare på jorden. Ja. Og så i løbet af tidlig forår, så kommer de persille. Ja, fint. Hov, hvad er det for en pose, der står der? Det er sådan en til at lokke... Sneglefælder. Og så skal man bare putte noget godt i den, som de kan lugte. Gerne et øl, det der nu gær.
Og så et par huller, de kan kravle ind af? Ja, så er de der huller, de kan kravle ind af. Man køber dem simpelthen sådan færdig. Okay. Og så jeg genbruger dem, vasker dem, og så genbruger den, ikke? Ja. Men så kravler de ind i dem. Men der er jo ikke rigtig kommet nogen endnu, for det har jo været så koldt. Ej, de har været så koldt, ja. De enkelte snegle, jeg har set, de er så små, så man næsten ikke engang kan ramme dem. Nej, det ved jeg godt. Ja. Ved du hvad? Vi når ikke mere. Jeg er ked af det. Vi kunne have gået en hel dag her. Ja, det kunne vi. Og det er jo hyggeligt. Ja, der var inspiration at hente, Henrik. Ja, det var det i hvert fald. Leve en det er flot sikkert have. Og nu har du fået inspiration. Du er nemlig til at lave noget nyt her i det næste her, program. Det altså. Her røgeri her, det skal laves om. Der skal plantes her. Ja. Ja. Det var de gamle gardner for denne gang. I kan se os på Kanal Nord, på TV Fritid eller på YouTube.
får jag bara bil också. Thank you.